Hej alle sammen, i dag skal vi lave sådan en challenge-video ting med nogle forskellige challenges. Vi starter med chili, hvem der kan spise mest chili. Så det handler så om, at man skal bare spise mest chili, og det bliver mega stærkt. Og så bagefter, så har vi noget iste til at drikke, hvis det er meget stærkt. Så skal vi lave sådan nogle her sure bånd her, uden at bruge hænderne, hvem der først skal få det op i munden. Ja. Og så skal vi lave, hvem der kan spise mest peber. Yes. Lad os starte med chili. Noget enten var det bare lidt peber på. Ja. Jeg var ikke helt klar til det her. Nu åbner jeg lige min. Ja. Det er sikkert skønt. Ja, det er lidt start. Det er faktisk lidt skørt. Det er bare peberfrugt. Ja, sådan en stærk peberfrugt. Nej, ja, hende. Nu begynder det. Nu er det stærkt. Skal jeg dæmpe der? Ja, det gør det. Jeg spiser hele den her chili. Uden noget i støv. Okay. 3, 2. Men jeg var heller ikke så stærk. Jeg var ikke så stærk. Kan du spise mere? Ja. Jeg har også spist mere. Jeg tror lige, du skal dele den over. Ja, der er mere. Spiser mere. Okay. Mere. Jeg er en stærk dreng. Du har vundet. Det er bare, du skal følge os, så det. Jeg vil gerne spise den her færdig, uden at drikke is til. Hvad smag? Ja. Jeg har det ikke. Så. Og nogle kerner med inden de er. Nej, hvis du bare kan komme man smage. Du skal sidde og gøre det. Ellers så må du smage. Kokemælk. Så stærk er det heller ikke. Så stop den kniv. Ja. Det er ikke så stærkt. Jeg har ikke drikket noget endnu. Jeg har spist to. Er chili egentlig sundt? Mor? Ja. Det er godt sagt. Så. Skal jeg spise Jeg spiser en ikke. kerne? Der er ikke så vildt en kerne. Chili. Nu er vi så nået til den her, hvor vi skal... For det den er lige helt ud. stadig mega stærkt. Ja. Okay. Benny er ikke. Så hvad jeg skal købe noget mere mælk også? Jeg er klar. Så. Start. Er klar? 3, kort. Ej. Ja, det er fordi, du var tom. Jeg er dårlig i sådan her ting. Ej, man må ikke bruge bordet. Det er på bordet, det er sådan noget. Hvad? Og sådan er det sådan noget. Hvad det bliver? Jeg hæpper på begge to. Først gætte, hvem der vinder.
Det hjælper ikke, synes jeg. Det smager godt. Ja. Hvad synes du? Jeg nok gør det for jeres skyld. Og lidt færdigt. Det er spændende, hvad det bliver. Hvad det bliver. Ikke hvad det bliver. Hvad det bliver. Og det er ikke det er chilien, der er mega stærk. Ja. Det er bare lidt sjovt. Er der ikke noget til mig? Jeg finder noget til dig. Den min så også krøllet. Den min, du skal også lige rulle de der din ud. Ej, flot, du må ikke spise. Skulle I ikke filme? Og din er stadigvæk klar. Skal vi se, hvem der vinder? Din er stadig krøllet. Ja. Suget! Kom så! Ej. Du skal rulle den ned. Tykken. Den der tykker. Ja. Hvad der skal gøre? Jeg vil gøre det, så gør jeg det. Du må ikke vælge. Jeg vinder. For jeg er færdig. Han vinder igen til Mauro.